5-1 her i Odense. Var de bare 4 mål bedre end også i dag? Jamen, det, ifølge måltiden var de det. Altså, der er ikke nogen undskyldning for det. Vi lukker 5 mål ind på den måde, så kan vi snakke fra nu af så til juleaften om, at vi egentlig synes, at de er skarpe, og vi... Ja, det der er jo ikke så mange undskyldninger. Altså, ja, vi tør 5-1, så er de vel 4 mål bedre. Du spillede en rigtig, rigtig flot kamp i sidste uge. Burde det egentlig have masser af selvtillid? Hvordan kan det gå så galt? Vi snakkede inden om, at det ikke skulle blive en sovepude, at vi havde spillet et fedt derby, og man, ligesom, der var det kommet af sig selv det hele. Sidste gang, vi slog Midtjylland, der tror jeg også, det var OB, vi tabte sidste gang, kampen efter, og der ledede vi også en dårlig præcision. Og det er det, der skete igen. Det må simpelthen ikke ske, at vi ikke kan komme op i gear, selvom kulissen ikke lige helt den samme som et derby, så det er skuffende. Hvad skal vi være mest utilfreds med i dag? De mål, vi indkasserer. Altså, selv på en dårlig dag, der skal vi ikke indkassere 5 mål. Altså, der skal vi jo kunne forsvare den. Altså, vi kunne godt have været bedre end bolden, det er der ingen tvivl om. Men derfra også til at lukke 5 ind, det er lang vej. Så det er klart, at vi lukker 5 mål ind på sådan en dag. Næste runde er en ny stor kamp, men også en svær kamp. FCK, hvordan kommer vi tilbage på sporet? Vi skal bare... Det er lidt ligegyldigt, hvem vi møder næste gang. Altså, forhåbentlig så, når SK kommer til Viborg Stadion, så er der i hvert fald ikke nogen tvivl om, at man er klar. Altså, det er det mindste, man kan forlange. Ellers så løber vi ind i noget af det samme igen. Så det er jeg også sikker på, at vi er. Det skal vi bruge på at samle os op, og så fokusere på en ny anderledes opgave. Det er jeg ikke tvivl om, vi er. Men i dag skal vi gå hjem og tænke over, hvordan vi præsterer alle mand, og de mål, vi indkasserer. Dem snakker vi så om i morgen, så vi ikke sikrer, at det ikke sker igen i hvert fald.